Hej. Jeg vil fortælle lidt om min kære fototask, jeg har her foran på mig, hvor jeg har mit kamera i. Jeg har for eksempel min kikkert herude foran, så den er nem at tage fat i. Og jeg har powerbanks og andre tunge ting, så jeg får en bedre vægtfordeling. Når jeg har gået Alaska på tværs, for eksempel, så havde jeg også min store revolver og min peberspray til selvforsvar. Så det er en god måde at have noget, som jeg skal bruge ofte, især kameraet, så jeg nemt kan tage op og tage billeder. Jeg kan bruge min kikkert, og jeg har mit selvforsvar. Og så powerbanker, det er jo bare for at få noget kilo frem. Men det har jeg jo skrevet meget mere om i selve indlægget. Det her, det skal handle om, hvordan jeg har lavet det. Fordi der er forskellige små finter, jeg har fundet ud af igennem årene. Den her, jeg har, det er en Low Pro-taske. Det kan være en hvilken som helst fototaske. Du kan se det direkte link til den her nede i artiklen. Det, der er med den, det er, at jeg synes, den har en tilpas størrelse til, at jeg kan have mit kamera, og jeg kan have nogle andre ting i. Og hvordan får man den så på sin rygsæk? Jamen det kan man jo gøre på forskellige måder. Den her rygsæk, den er født med spænder på heroppe. Nu skal vi lige se, hvordan den sidder fast. Der er hundspænder heroppe, så jeg skal bare have et handklikspænd, og så kan jeg sætte dem i. Og det er ikke sikkert, man har, så jeg vil vise begge måder. Det, der er vigtigt med den, det er, at man kan justere den, så jeg kan køre den op og køre den ned, alt efter hvad for en rygsæk jeg har. Og så er det vigtigt, at den bliver holdt ind, fordi er der ikke noget, der holder den ind, så vil den daske. Og der kan man også godt bruge et stykke webbing. Det, jeg har fundet ud af, der er bedst, det er en elastik. Fordi ved at have en elastik rundt om livet, jeg lige kan komme rundt og ind i øjet her, så kan den stadigvæk bevæge sig, når jeg bevæger mig i terrænet, men den dasker ikke. Så det er det vigtige. Når jeg skal have den af, jamen, så kan jeg tage min elastik af, og jeg kan putte den ind bagved, så jeg ikke skal kløjes over den. Og så er det jo, fordi jeg har de to spænder her, at jeg kan let tage den af på den her rygsæk. Men det er jo ikke sikkert, at man har en rygsæk som den her fjeldreven. Det er en Kaika 100, der har hundspænder. Men det kan være, at man kan sætte på, hvis man vil have det. Gider man ikke det, så er der nemt at gøre det på en anden måde. Jeg tager min rygsæk af. Så det, jeg har lavet ved den her, det er, at hernede i, jeg skal lige finde den nede ved kameraet, der har jeg lavet det her system, og jeg skal nok lave nogle nærbilleder af det også, at der er justeringsmulighed for, at jeg kan lave dem længere. Fordi når man kommer i lejr, så kan det også godt være, at jeg vil gå en fotosafari. Og nu har jeg jo de her bæresystemer. Så har jeg simpelthen lavet et stykke med to hundspænder, så jeg ligesom kan få en skuldertask, når jeg skal ud og gå en tur. Jeg kan sætte den over, og så kan jeg gå en tur rundt, hvor jeg både har mit selvforsvar med, jeg har mit kamera, jeg har lagt powerbanker den anden dag. Den her rem, den kan man også godt bruge, hvis man bare vil bruge den, uden at have hundspænder på sin rygsæk. Så vi drejer lige en gang her. Jeg åbner låget. Det man kan gøre, hvis man har den her, det er, nu klikker jeg den af hernede. Nu gør jeg det, jeg klikker den af helt ned ved kameratasken. Det er, at jeg har det her spænde. Det lægger jeg så op i min rygsæk. Hvis man har det her spænde, der går hen over rygsækken til ligesom at holde underlaget hernede, så putter jeg den ind under den. Sørg for, at det ligger pænt. Og så lukker jeg mit låg. Fordi så her, så har jeg de andre ned. Og så må jeg lige justere. Nu gør jeg dem lige lange, fordi den her, det er nødvendigt. Så kommer de jo ned og hænge der, hvor at de andre hundspænder var. Og hvis man har nogle øjer, jamen, så kan man jo putte dem igennem dem. Eller lige binde et stykke elastik. Eller noget. Det er generelt ikke nødvendigt. Og når man så tager sin rygsæk på igen, så har jeg jo handspænderne der. Kan jeg tage min fototask, klik dem på, kør dem ind, tag min elastik. Og på den måde kan jeg bruge den på en hvilken som helst rygsæk, hvor den egentlig sidder det samme sted, fordi der sidder hundspænderne. Og så sidder den der, trækker der her om i nakken, og jeg mærker det ikke. Jeg kan stadigvæk nemt tage mine billeder og alt det, jeg skal bruge. Men vi tager selvfølgelig et nærmere kig på, hvordan jeg har lavet systemet nu her. Her har jeg min fototask. Det, jeg har gjort, det er, at jeg har lavet den her rem, som vi har her. Og jeg starter med at sy et stykke webbing på
på her, med et hundspænde. Fordi så sidder der altid et hundspænde på, hvor jeg kan tage af, og jeg bare bruger den på en rygsæk uden spænder på. Og så kan jeg putte mit mellemstykke på. Så har jeg delt det op i endnu et mellemstykke, vi kan tage her. Det mellemstykke består af et handspænd og to justeringer, fordi jeg har ladt den her være til en ekstra justering. Det behøver du ikke. Men der kan jeg spænde det endnu yderligere ind eller ud. Og så har jeg lavet her, sådan at det kan spændes ind til kort, når jeg går med det monteret på hunden, eller på rygsækken, eller spænde det ud, når jeg skal bruge den som skuldertaske, eller hvad jeg skal. Så vil sige, at jeg kan tage det her. Jeg har valgt nogle forskellige farver, det behøver du ikke. Jeg kan klikke i fototasken, op i rygsækken, hvis den har hundspænden, eller til mit mellemstykke, som groft sagt bare er et stykke webbing med to hundspænder i hver ende, som passer til, den kan være over skulderen, eller hvad det er, eller op omkring rygsækken. Så når jeg klikker det hele på, jamen, så har jeg justeringsmulighederne flere steder til, at jeg kan få den, hvor jeg vil have den. Så jeg håber, at det giver mening, hvordan man kan lave den. Det du kan med din fototask, alt efter hvordan det er, jamen det er jo, du kan sætte til. Nu kan I se, at mine er gået i stykker, den har gået rigtig meget, så jeg limer og holder den i live, så længe jeg kan. Men den er jo lavet til at sidde i et bælte, så den har det rigtig fint. Og elastikken har jeg jo bare bundet fast i den ene side, og når jeg kører det rundt om livet, jamen så har jeg et øje over i den anden side. Du kan prøve med webbing, men jeg føler, at det kommer til at sidde for tæt på kroppen. Så jeg håber, det her system kan gøre glæde for dig, så du får taget flere billeder og får din tur dokumenteret meget bedre og får en bedre vægtfordeling på din rygsæk. Det var min lille vejledning til, hvordan du kan lave din fototaske til ture. Du kan også vælge, hvis du synes, det er spændende at have vægtfordeling foran og have andet end fotoudstyr, hvis du ikke tager meget billeder. Der kan du putte dine forskellige reservedel, multitool, hvad du nu har, der er tungt foran, hvis du synes, det er spændende. Har du ikke modet på at skal have alt sådan noget her, så findes der jo rygsæksystemer. Jeg skal nok linke til den dernede, der hedder Arns Packs. Det er et newzealandsk mærke, hvor de laver sådan, at man har foran. Jeg har ikke prøvet dem. Der er nogen, der siger, at det er fantastisk, og andre, der ikke gør. Men det her det er i hvert fald løsningen til, at du kan lave dit eget system, og så bruge det, når du er på tur, til især at få flere billeder med det gode kamera. Fordi det er tilgængeligt hele vejen igennem. Bedre vægtfordeling, jeg kan tage min kikkert. Og det giver mig en noget komfort. Jeg ved godt, det er kilo, som mange måske ikke gider at slæve med. Men er du en af dem, der gider at slæve det med, så prøv at kigge på det, og så håber jeg, at vejledningen her får dig godt i gang med at lave din egen fototask.